Hej og velkommen til mit lille stuesetup her med min Novation Zero SL MK2, som jeg har slået til min computer. Og et program, hvor jeg kan tjene de forskellige ting til de her forskellige kanaler. Det vil sige, at jeg kan køre forskellige lyde igennem de her mixerkanaler her. Det kan jeg lige prøve at vise her. Jeg vil bruge det til blandt andet meditation og zen, hypnose og mindfulness. Og nu kan jeg prøve at starte med at demonstrere lidt her. Den første. Første kanal. Og regnvejrslyd. Så har den næste kanal. Det er fuglefløjt. Fuglesang. Kan man så kombinere også med regnvandet. Okay. Og igen, næste kanal, der har jeg noget vandløb, en å. Og også kombinere med fuglefløjt. Og i en fjerde har jeg nogle cirkader, der synger, eller nogle forkyllinger, græshopper. Det er nattelyde, eller tusmørkelyde. Det er de stadig i en dyb skov, eller jungle, eller noget lignende. Og på spor 5 kan vi tage en tur på stranden. Der er selvfølgelig også måger på en strand, så nu kommer på spor 6. Og så har jeg på spor 7 en tibetansk gong-gong, det er som klokke. Og så har jeg også nogle andre kanaler heroppe. Og der har jeg lagt en binaural beat ind, altså binaural beats, en tone, som svinger mellem højre og venstre lydkanal, hvis man har høretelefoner på. Og den lyder sådan her. Og en meget god undertone til, hvis man laver musik. Og skabe en mere afslappende stemning, men den skal ikke være for høj. Netop det der med at lave musik, så kan man for eksempel have en C som en subdominant kørende, en dyb C har jeg på den her. Og sammen med den, så giver den en meget god harmoni faktisk. Kan man ikke nogen effekter ind over det, hvis man vil, for eksempel strand i.
var det.